En blomst deroppe også, siger du? Ja, hvis der er til det, så lad os sætte ind deroppe også. Og så lysestager på bordenderne. Ja. Jeg har ikke side til der, vel? Nej, det tror jeg ikke. Det skal lige være til at lægge lysene på. Ja, hvad de nu skal have. Ja, de skal have sol og lys til former. Nå ja, men det er jo meget, men det har vi jo alle sammen til. Så det er jo bare... Nej, det var altså ikke sjovt. Nej. Ja, Vi står bare med hænderne. Nå, hvor dejligt. Så må du nyde det, så længe det var. Ja. Ej, man kan stå med hænderne oven. Nej, det er lidt mindre. Men han flytter jo hjemmefra nu. tager lige et billede af det her. Eller? Et billede eller video? Det er video.
Først havde jeg tænkt os at skrive sang, men hvad for en melodi skulle det så være? Og derefter hvilken tekst skulle det være? Måske et digt om tid, men nej, det ramte heller ikke plet. Så til sidst blev vi enige om at skrive en tale, men hvad skulle den så handle om? Og her er nogle af de ting, vi har tænkt os. Nogle af de fester, vi har været til, de skænderier og kærester, der på kryds og tværs. Eller noget som de pinlige ting, der er sket igennem tiden. Nu har vi gennem 3 år gået her, og det der har ramt, eller været rammen om vores hverdag. Vi skal nu starte på hver sit nye sted, og det er der nok forskellige meninger om. Vi synes, det har været 3 gode og sjove og spændende år med forskellige ting, med ture og andre fælles ting. Vores tur til Møn var rigtig god og meget hyggelig. Den senere tid har vi nok alle sammen følt os meget presset og stresset. Der er der mange ting, der skal være klar til den 26. maj, hvor vi slutter, og den tid kommer... Skål! Ja, jeg har så lavet en tale, fordi jeg var inde til klassen, så sådan her. Fordi jeg gerne vil lave det. Til at starte med vil jeg gerne give en stor tak til alle de søde forældre, som tror, eller har vil hjælpe til her i aften. Udover det vil jeg også takke elever og lærere for et godt skoleår. Dette fede arrangement, og fordi lærerne har kunnet holde os ud i så lang tid. Pænt godt lavet. To go and free.